Her til aften blev filmprisen Årets Svend uddelt i Svendborg ved et stort galashow. Og prisen er noget helt specielt, fordi det er biografgængerne, der bestemmer, hvem der skal hædres. Den ene, mere festklædte gæst end den anden, ankommer til fest i Svendborg. Det er her, drømmen om fine priser går i opfyldelse. Årets Svend er virkelig folkets pris. Det er folket, det er biografgængerne, der har stemt på nettet, hvad det er for en film, de har bedst kunne lide det forgangne år. Nu går uddelingen i gang. Mest populære udenlandske børnefilm er Op! Avatar! Den bedste kvindelige skuespiller er Paprika Steen for applaus! Svendprisen for bedste mandlige skuespiller går til Lars Mikkelsen for Headhunter! Og selvom man er vant til rampelyset, gør det indtryk at blive kåret som den bedste skuespiller af det danske biografpublikum. Jeg er meget glad for prisen. Jeg kan godt lide priser, der er publikumspriser. Fordi selvom det måske er lidt indimellem, kan godt være lidt popularitetspriser, ikke? Så synes jeg alligevel, det er ret vildt, at applaus, som er en forholdsvis lille film, alligevel kan gøre, at nogen har lyst til at give mig den her pris. Jeg bliver sgu glad, når jeg får en pris. Jeg skelner ikke på den måde mellem, hvem der giver mig. Men en publikumspris betyder meget i den forstand, at det er det henvendt til. Det er henvendt til publikum.